Jeg bruger meget tid på at prøve at lave de her lidt kreative, anderledes spots, som skiller sig ud i mængden, eller i hvert fald forsøger at få spottet til at skille sig ud i mængden. Men nogle gange er der jo bare ikke tid, sekunder nok, eller hvis det er et spot med en masse information i, så er der ikke plads til at lave den der gimmick, der gør, at det kan skille sig ud. Godt spot er jo meget simpelt. Nogle gange er der nogle oplysninger, der skal ud, altså informationer. Det kan være, hvis man holder et åbent hus, så er der selvfølgelig nogle ting, der skal siges, et udsalg, måske nogle tilbud osv., som ikke kan komme udenom. Så er der nogle andre ting, der spiller sig ind i forhold til, hvad er det, jeg så kan gøre for at få det til at skille sig ud? Ja, blandt andet, så kan jeg jo rode lidt med nogle lydeffekter og gøre det meget simpelt, fordi jeg er lidt imod det, når man bare har noget speaker og noget musik, som i princippet er fuldstændig ligegyldigt. Og specielt også speaken, der oplever jeg også mange radiospots, når jeg hører dem sådan i radioen, at det er sådan lidt bare oplæst en tekst, som måske også er lidt for lang i forhold til de enkelte sekunder. En gang imellem, og det er i hvert fald en ting, som jeg gør meget ud af at prøve at få ud af de speaker, jeg bruger, det er at få noget levende tilbage. Og jeg har et godt eksempel på det her. Speaker Frank Glavin, en ganske glimrende speaker, har nemlig lige leveret lidt af det her, som jeg godt kan lide. Det er, prøv at høre her, hvad det er, jeg mener. For og ny cykel. Der ligger lidt spil, det der for og ny cykel. Hvor nogen måske bare vil sige forår og ny cykel. Altså, at det bliver lige kedeligt nok i sidste ende. Kæmpelagersal hos Fri Bike Shop i Storegade. Spang. Kæmpelagersal, siger han. Kæmpelagersal hos Fri Bike Shop i Storegade. Spang. Der er noget engagement i det der. Det kan jeg godt lide. Og så kommer så den her. Spar helt op til 80%. Spar helt op til 80%. Der går noget musik i det, og også igen en begejstring, som sælger varen på en måde, frem for bare det oplæste. På cykler, elcykler, udstyr, tøj og tilbehør. Det er lige nu. Det er lige nu. Og så selvfølgelig. Det er hos Fri Bike Shop, Storegade Esbjerg. Så det er også en væsentlig ting i forhold til at få et spot gjort spændende og lytteværdigt. Så det gør jeg jo meget ud af at få ud af speakerne, og det er jo en af de ting, som levende speakere kan, endnu da i hvert fald, heldigvis.